CV. Skal vi vente indtil, skal vi søge i en webside, om der er nogle annoncer, eller skal vi bare sende uopfordrede ansøgninger til forskellige afdelinger i hospitalet? Det er rigtig, rigtig svært at få en KOBU-stilling på jobindex eller job.dk eller lægejob.dk. Men jeg har set 2 gange allerede nu i sundhedsjob.dk, at når Region Nord, især Aalborg, de har annonceret, at de vil gerne have, især for udenlandske læger, KOBU-stilling nummer 1 og nummer 2. Det er en hele pakkeforløb. Hvis I finder sådan en, så kan man godt søge nummer 1. Ellers, hvis jeg var jer, altså jeg vil tjekke alle de annoncer, som er relevant for os. For eksempel introstilling. Okay? Og så kan man godt sige, hvem er uddannelsesansvarlig overlæge, og hvem er cheflæge. Det er ikke altid, man får cheflægen e-mail ID, men man kan godt få uddannelsesansvarlig overlæge. Copy-paste, laver en notat først. Afdeling, uddannelsesansvarlig overlæge, telefonnummer. Bare lave en list. Okay, bare send uopfordrende ansøgning til alle afdelinger. Og sig om I får nogle resultater tilbage, eller svar tilbage. 1 uge eller maks 2 uger. Hvis I ikke får noget tilbage, dukker op personligt. Snak med dem. Jeg har sendt en mail, og jeg har ikke fået noget respons. Er det okay? Har du 2 minutter til at snakke? Det er fordi, jeg har selv erfaring, at jeg gik sammen med min kone, og så hun har ikke fået noget respons inden for 2 uger, og vi dukkede op direkte på akutmodtagelse Køge. Og så vi snakkede om, er der noget ledende overlæge, vi vil gerne snakke med ham. Altså, jeg har I noget aftale? Nej, vi har ikke noget aftale. Altså, han er kommet direkte og siger, ja, men det er fordi, vi har ikke hørt noget. Altså, vi vil gerne snakke med dig, hvis du har kun 2 minutter. Vi søger en KOBU-stilling, en KOBU. Og så forklarede han, og det er rigtig godt, at I dukker op. Det er fordi, det var svært for mig til at finde den rigtige person. Det var flere ansøgere. Jeg kan godt huske den ansigt. Så bare kom ind. Inden for 5 minutter i coffeerum. Ansættelsessamtalen var færdig. Og inden for næste et par dage, arbejdsdage, fik jeg ansættelseskontrakten. Nogen er meget glad, nogen er lidt sure. Men bare tag kun den positive. Hvis de er sure på jer, bare lad være med at tænke over det. Altså man bliver det kilde af, og altså tænker man negativt, og så sender man ikke, eller dukker man ikke op på afdelingen direkte face to face. Men jeg siger det, hvis det er ikke alle afdelinger er sådan, så nogle afdelinger, nogle personer er sådan, at det ikke på grund af, altså det er enten deres egen personlighed, eller det er travlt, eller nogen anden problemstilling, de har. Eller vi er på den forkerte til. Det er fint, men næsten, altså 90% kan man godt sige det, alle snakker rigtig godt. Enten de siger det, desværre vi har ikke noget, eller man kan godt sige det face to face, så det er nemmere mål at sende igen efter en måned. Vil du hvornår kan jeg sende igen? Hvornår har I ledestilling? Eller hvis I har en praktikplads, ulånet, jeg kan bare starte som frivilligt. Det alle sker på, altså face to face, så er det kommunikationsspillere, og så de kommer at kende jer. Okay, altså på den måde det er nemmere måde at få en stilling. Så dukker op, send til alle afdelinger, hele Danmark. Hvis I har ikke noget problem at flytte herfra til andre steder, så kan man godt komme ind i systemet hurtigere og nemmere. Tak. Ja, jeg skal bare tilføje kort, det som Ganesh har sagt, det er den bedste måde at søge arbejde.
Altså, man skal bare blive ved med at sende uopfordrede ansøgninger. Og det gør jeg også. Jeg har lavet en liste over alle afdelinger, som tilbyder KPO-stilling til de danske lærer. Og så kigger jeg på deres hjemmeside og finder jeg uddannelsesansvarlig læge, hvis jeg kan finde en e-mail. Og hvis jeg finder en telefonnummer, så er det endnu bedre. Det er det, jeg gør. Min hack, som har hjulpet mig, var det tip of the day. Det var sådan, at jeg sendte min ansøgning og CV på den e-mail til uddannelsesansvarlig. Og så ringede, lige efter 2-3 minutter, så ringede det med det samme til den læge. Hallo, hej, hvordan går det, Lars? Hvordan går det, Tova? Det og det. Når jeg har lige sendt en ansøgning, vil du lige kigge på den? Altså, det er bare en kort samtale. Så der kan du bare allerede vide, okay, hvad foregår der, ikke? Så bliver du ikke meget ked af det, efter du får en afvisning eller noget, ikke? Så det er bare sådan en præsentere dig lige lidt, bare 2 minutter. Har du lidt tid? Jeg har lige sådan sendt til dig en mail med min ansøgning og CV, og det har hjulpet mig faktisk i nogen, fordi de har lovet mig, nogle gange de har lovet mig, ved du hvad, lige nu har vi ikke behov for, men jeg gemmer din ansøgning, så vi kontakter dig. Det kan også man godt, ikke?